روزگاران پیشین بشریت از یک فساد که سدوم و گمورا نام داشت با هراس چهره برتافته است. دو شهر که غرقه در گناه و پلیدی بودند. Tristan. Han vil gerne introducere tangentens hældning, differentialkvotienten og sekanten. Ja, sekanten. Når man gerne vil finde sekanten, vil man gerne finde hældningen mellem to vilkårlige punkter på en graf. Lad os tage et eksempel. Vi tager en graf her, og vi har sekanten her. Vi har P som vores vilkårlige punkt, og Q som vores vilkårlige punkt. Og, nej, lad mig tage et andet eksempel. Lad mig gøre den lidt mere sådan her. Dam og dam. Og når vi gerne vil finde sekanten, så vil vi gerne finde den her hældning mellem de to punkter, P og Q. Så normalt regner man det ud som om hældningen af sekanten som A, altså y2 minus y1, x2 minus x1. Det som vi gør, det er, at vi laver lidt om på den her almindelige måde at udregne to punkter, hældning på to punkter. Vi kalder for eksempel Q. Navngiver vi altså, at det er x 0, at f af x er 0 herover. Og så kalder vi p for x af f af x. Det ser meget rigtigt ud. Så når vi så skal sætte det ind, så bliver det altså, at a er lige med f af x minus f af x 0. Og så er det x minus x 0. Okay, vi har fået en graf, eller en funktion som sådan, der hedder beviset. For funktionen f af x er lige x i anden er differentialkvotienten. F mærke af x0 lige med 2x0. Så gør det hældningen for APQ udregnes og der gennem kogepunkterne, som er P af x er 0 og x er 0 i anden, og for Q, hvor den er x, x i anden. Og derfor udledes A af PQ, to punkter, til f af x minus f af x0 over x minus x af 0. Og det er altså det samme som at sige x i anden minus x0 i anden over x minus x af 0. Her bruger jeg så kvadratsætningerne og lægger den øverste del i en parentes. Og derfor får jeg altså udledt x plus x er 0. Det er altså i parentesen. Det er altså i parentesen. Det er ganget med x minus x er 0. Parentes. Og det er over x minus x er 0. Og da man ikke kan dividere med 0, vil man altså blive nødt til at ophæve de her parenteser. Og der slår jeg egentlig bare en streg over den her og den her, fordi de er ude med hinanden. Og derfra udleder vi altså x plus x er 0. Og lige med APQ. Så hvis vi så lader x plus x, lader x vandre mod
x er 0. Og det gør vi altså for at finde hældning til tangenten, som også er differentialkvotienten. Det vil altså sige, at a, som er differentialkvotienten, er lige med f mærke af x0. Voilà. Og vi skulle altså udlede, at f mærke af x0 er lige med 2x0. Og når vi har det her tal, så ved vi jo også, at når x vandrer mod x er 0, vil den jo blive tættere og tættere på, og derfor kalder man den også bare x er 0. Og derfor har vi x er 0 plus fa plus x er 0, som bliver 2x er 0. 2x er 0. Og derfra har vi ligesom udledt beviset for, at differentialkvotienten bliver, når den er f mærke af x0, så vil det være 2x0. Goddag og velkommen. Nu har vi altså set videoen og hørt også Tristan fortælle lidt om sekanten, tangentens hældning og differentialregning. Dermed differentialkvotienten. Vi har her også set Mohammed udføre et bevis på differentialkvotientens udledning. I dag der vil jeg gerne fortælle lidt mere om differentialregning. Og spørgsmålet er, hvad kan man egentlig bruge differentialregning til i virkeligheden? Tja, lad os starte på matematikkens del. Matematikken, der kan du for eksempel bruge det til at beregne differentialkvotienten, eller man vil kunne lave en graf og beregne tangentens hældning ved brug af differentialregning. Og tangentens hældning er altså et punkt i grafen, hvor du bestemmer tangentens hældning. I det her punkt, hvad man så kunne bruge det til i virkeligheden? Tja, man kunne for eksempel tage en tur til Mexico. Plátano! Hola, señor! Hola! Nå, men lad os sige, at vi flyver herhen til Mexico. Og flyet, det starter altså med en hastighed på 0, da det holder stille, inden det sætter i gang. Herefter, jeg tegner lige grafen. Herefter, lad os sige, at flyet holder stille her, og det er altså 0. Så kan vi have herude på x-aksen tid, som er t, og vi kan have på y-aksen v, som så vil være farten. Flyet starter altså på 0, og grafen vil hermed se sådan her ud. Da flyet stille og roligt accelererer og kører hurtigere og hurtigere, og det vil så lette på et tidspunkt. Og når det så er lettet, vil det på et tidspunkt nå sin tophastighed, og hermed vil farten altså bare være konstant. Lad os sige, at vi gerne vil beregne farten i punktet, hvor flyet letter. Lad os sige, at flyet letter her med omkring 200 km i timen. Her kan vi altså bruge tangentens hældning til at beregne farten og accelerationen der, hvor flyet letter. Så lad os tegne den her. Det er altså tangentens hældning, som går igennem punktet, der hvor flyet letter. Sådan kan, nu vil jeg ikke gøre det med tal for at gøre det for kompliceret, men sådan kan man altså beregne at bruge differentialregning i virkeligheden. Ved du, senor, hvordan regner man det så med rigtigt tal? For det der, det er ikke særlig konkret. Hvad mener du? For eksempel differentialkvotient eller... Med tal! Nombre! Okay. Jeg tror, at det Tristan mente var, at han gerne ville høre, hvordan man beregner differentialkvotienten med et taleksempel. Det vil jeg altså gerne vise. Først vil jeg lige vise min graf ud. Lad os sige, at vi har en funktion, der hedder f af x er lige med 5x i anden plus 4.
Det første vi gør for at beregne differentialkvotienten, er, at vi vil differentiere funktionen. Det gør vi ved at sige f mærke af x. Mærket står altså for, at vi differentierer. F mærke af x er lige med, så vil vi differentiere tallene herop, som hedder 5x i anden plus 4. 5x i anden differentierer man altså ved at tage totallet, som står i anden, og putte det ned foran femtallet, og dermed vil det altså være gange 5. Derfor vil det her blive til 10x. Da firtallet bare er en konstant, kan vi altså bare slette firtallet og ikke bruge det til noget. Det er bare et simpelt eksempel på, hvordan man beregner differentialkvotienten, som i det her tilfælde altså er 10x. Det var alt for i dag. Se med næste gang, hvor vi gerne vil tale lidt om integralregning og vise jer, hvordan man også bruger det i virkeligheden. Tak for nu. Hey! Hola, señor! Nej, nu skal du bare stoppe. Jeg tænkte, kan vi ikke bare klipper det bare der? Og så... و گومورا در دست تهیه با هزاران ستاره تهیه کنندگان اطمینان دارند که شما